Er du klar? Det er Morten. Perfekt. Jamen, Morten, velkommen tilbage til X-Factor. Hvordan er det sådan for dig at være tilbage i de her rammer? Jamen, det er da super underligt, fordi det er så lang tid siden. Men det er da sjovt. Det er da vand, der rammer. Så... Ja. Jamen, kan du ikke fortælle lidt om, hvad... Altså, du vandt jo sidste år. Hvad er der sket siden sidst? Åh, lige efter jeg vandt, så var jeg ude og spille en masse koncerter. Og det nød jeg virkelig at være derude. Mange steder. Ja. Rundt omkring i hele landet. Så. Ja. Du fik også udgivet noget musik, ikke? Jo, det gør jeg. Og det er jeg mega glad for. Det var super sjovt at indspille og sådan noget. Hvem lavede du det sammen med? Det var sammen med Dallas Austin, ja. Så det var en del af vinderpræmien. Og hvad er der så sket noget efter det? Hvornår, nu er jeg faktisk helt i tvivl. Var det i januar, den kom? Hvad er der... Nej. Hvad har der så været gang i efter det? Jamen, det har bare været derude, og det er glad for. Ja. Du har været ude at spille med de nye sange og så videre? Ikke endnu, men det ved jeg ikke. Hvad det bliver. Der er ikke nogen planer om det, eller hvad? Nej, jeg er bare glad for, at det er ude. Og super glad for, at det blev indspillet. Og... Ja, jeg hyggede mig super meget med indspillet sammen med Dallas. Det var super fedt. Han havde så mange historier. Så. Og Hollywood og... Ja, ja. Bor du stadigvæk i Odder? Nej, jeg er flyttet til Viby nu. Så jeg bor sammen med en kammerat i Viby. I Aarhus. Altså, tæt på Aarhus. Og hvad får du så tiden til at gå med? Altså musik hele tiden, eller har du nogle altså, studier eller et eller andet, du har gang i? Jeg læser lidt også ved siden af. Læser op på nogle fag, jeg mangler. Så ved jeg ikke, hvad det bliver til. Nej. Jeg aner det ikke. Har du en idé om, hvad det kunne være? Nej, men det skal være et eller andet, det ved jeg ikke. Akademisk, jeg ved det ikke. Okay, fair nok. Jamen, det er bare. Ja. Og det er HF eller? Ja, det er noget VUC på. Ja. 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 Sorry. Ja. Perfekt. God aften. Tak. Tak.